Sonny Hermansen 1-0 over Vendsyssel. En forløsende hjemmesejr efter mange lige ved at næsten opleve sig herinde på Vejle Stadion. Ja, ja, helt klart. Det var en, det var vigtigt at vinde kampen, så at vi også går for os selv. Vi har troen på, at vi kan vinde, når vi spiller på Vejle Stadion, og specielt når vi spiller mod hold, som er svære at lukke op. Og det var det også i dag, men overordnet set så var vi tilfreds med sejren, og så skal vi tænke på at udvikle os endnu mere i forhold til at spille mod modstandere, der står kompakt. Ja, fordi hvis man kigger på den seneste hjemmekamp, hvor I taber 1-0 til AB, og så man ser på spillet i dag mod Vendsyssel, så er der vel ikke mange graders forskel. Altså det er vel, at man får puttet den her ind og vinder 1-0. Ja, det er der. Altså det er jo nok ret. Chancemæssigt, der er det nok det samme, ikke? Og forskellen er jo så, at vi får scoret til 1-0 og vinder kampen 1-0. Vi må også konstatere, at kampen i dag i første division, det er jo næsten lige meget, om du siger første division og Superligaen, det er lige kamp. Og det handler om at score det første mål, og så åbner kampen sig. Og det er det, vi skal være dygtige til, specielt når vi spiller herhjemme. Der skal vi spille lidt hurtigere, og så vil vi have lidt mere tålmodighed til at gøre chancen måske 40% større, så vi også har tid og rum til at sparke den ordentligt i kassen. Hvad bliver afgørende, som du ser det, for at vi står her med de 3 point? At vi scorer til 1-0 på et indlæg, som vi har snakket om, og at og de så i den her kamp ikke får en eller anden bold, der enten dumper ned, eller hvor vi ikke får den låst, rent ud sagt. Det er det, der afgør i dag. Er der nogen, du vil fremhæve på holdet i dagens kamp? Og det er svært lige at sige noget, men det var da dejligt at se, at Bødker, han var kommet tilbage på banen, og det er positivt, at han kommer tilbage. Ellers så synes jeg bare, at vi skal være glade for sejren, og så at holdet er det vigtigste, og det vil det altid være. Og i dag, der har kæmpet holdet sig til den her sejr.